Hej YouTube. Det er part 2 Det er part 2, ja. af Minecraft. Ja, det eneste vi lige har lavet, mens det var, så har vi lige sat, jeg har lige sat en dør i der. I part 1, der fik vi ikke rigtig lavet noget. Men går vi lidt mere til detaljerne, må jeg lige vil sige. Til detaljerne. Skal vi bygge huset her? Jeg bygger huset. Skal vi være ude af mit træ? Altså, det må selv bestemme. Bare firkantet eller lort. Det er det eneste, vi lige har. Du bygger bare et eller andet firkantet lortshus. Det er bare så et lille hus. Vi kalder vores skud eller noget andet. Det er min tid. Det er fandme noget med lækker. Skal jeg lave en rustning ud af det her guld, vi har? Der er ikke rigtig andet, vi kan bruge guld til. Det er bare. Nå for helvede med, vi skulle nøgne. Vi er helt nøgne. Nej, jeg har mit klovnekostyme på. Men jeg mener, vi har ikke nogen bukser på for helvede. Jo. Ja, jeg skal ikke. Nu har jeg sgu bukser på. Nej! Smid mine bukser ned i jorden, og bliver beskidte. De skal i tørre tumleren. Fuck, du ser dum ud med de der bukser, nu du gør det. Hej, han er godt sådan lækker. Hvad? Fuck, det blev bedre, mand. Prøv at se mig nu, Mikkel. Hvad skete der lige? Jeg fik lige det hele lidt, til at blive lidt mørkere. Du tager sgu bare det sidste mad, der er Mikkel. Jeg ved ikke, hvorfor meget det nu. Nå, nu skal jeg til at rydde op i mit inventory. Det er lækker. Hvorfor er det noget? Det faldt ned i hovedet på mig. Har du lige 2 stykker, jeg lige må få? Er det stik, du skal lave, så har jeg nogen. Nej. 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 Sådan. Det er jo sådan svært at komme hjem. Og skal lige sige, klokken den er 22. 12. Ja, Er det ikke fint nok den lille skak, jeg har lavet ned til ulvene? ja, det var så mig, der byggede den derop, men jo. Altså, jeg mener noget sådan her. Det er så mine ulve, dem her. Mikkel, han fik ikke lov til at få nogle ulve af mig. Nej. Jeg håber, alle bonusene. Jeg synes, jeg skal med om. Jeg har fundet vores første mob, Mikkel. Creeper. Jeg fandt også en creeper. Og så fandt jeg fucking en skeleton. Creeper, igen. Okay, sæt den lidt ned. Du skal... Okay. Løb ned i hulen. Løb! Hvad er der? Der er en creeper lige bag træet. Men... Hvad satte du den ned på? Easy. Okay, YouTube, vi skriver lige i chat, hvad vi skal have den på. Fordi at... Mig Mikkel, vi kan ikke helt beslutte os. Nå. En blomst. Mikkel, fordi du har været sådan en god ven, så må du gerne få denne blomst. Tak. Vi skal finde noget klæder. Eller ler hedder det. Ikke klæder. Ja, så. Hvad fuck snakker Det har jeg fundet noget af. Har du? Ja, over ved søen, men jeg glemte bare at tage. Ja. Har du nogle sticks? Ja, jeg har 8. Hvad er det? Mange Eller her. få? 6? Nej, 5? Så. Har du fået dem? Ja. Så skal jeg have 8. Chris, Mhm. jeg bliver glad, når vi får haters. Gør du ikke også det? Jo. Det bliver dejligt. En ting, B-adkongen, han kan fucking ikke tale, han kan ikke. Nej, Chris, du skal heller ikke være ond mod ham. Men han kan ikke tale. Nej, det er fordi han har en sygdom. Det kan han sgu da ikke gøre for. Han er okay. Han er faktisk også sjov at se på. Også der, hvor han viser, hvad man lige kan gøre med en smøg. Nå, det er crazy. Ham kan jeg også lige gå ind og tjekke på. Nej, det skal jeg ikke.
Jeg er sgu da fint nok. Jeg hader min nar. Chris, stop med at sige sådan noget der. Hvad med Chris? Det er dig. Det er sgu meget fedt. Jeg skal nok lige fjerne den der. Hey, du slog mig. Fuck. Hallo? Ulve, I bliver der. Ja, det gør de fandme. Det var fordi, at jeg skulle til at sætte en blok. Men jeg skulle til at fjerne den der blok. Nå, så stod du foran mig, det var fordi, jeg var i gang med at bygge. Nå, jeg går på opdagelse. Fuck, det tager lang tid for mig at bygge det her, mand. En stik mere, Mikkel. Værsgo. Hvad skal? Skal jeg svære også? Du har sgu lidt guldskør. Jamen, det er ved at være brugt op. Nå. Nu skal bare lige vide, at min ulve lige bliver slået mur, Mikkel. Jeg tror lige, jeg stiller mig bag muren. Søjse, Chris, gør noget. De angriber mig. Angriber de så? Ja, jeg dør nu. Fuck dem. For helvede. Jeg hjælper. Dræb den. Sorry, Mikkel. Du skal ikke tage nogen af mine ting. Det gør jeg heller ikke. Jeg dræber dem. TP. Slem. Er det mig, jeg skal skrive først? Ja. Må jeg sige. Slem ulve. Og fordi jeg lavede en fail. Hvor ligger alle mine ting? De ligger derovre. Du skal også til at styre på dem igen. Kom her til mig. Jeg har dræbt dem alle sammen, Mikkel. Godt. Jeg kan lide dem. Du kan ikke lide ulvene mere. Altså, jeg skulle bare have stået bag den mur. Gang med at bygge, så bliver jeg angrebet. De fucker bitch. Skriv lige ned i chatten, hvis jeg også synes, de er nederen. Jeg ved godt, de synes bare, det er sjovt, jeg døde. Og så kom jeg ud på det åbne hav. Jeg synes faktisk også, det var lidt sjovt selv. Lige der. Jeg tror, det er den højeste. Yes. Sidde op der, altså. Ej, fandme noget med en creeper med det hele. Chris, der var creeperen sprang lige siden af mig, der mister jeg ikke noget HP. Gjorde du ikke? Nej, Lol. jeg mistede kun et halvt eller et eller andet. Og man plejer så at miste meget mere. Og der kommer nok også lidt Asken-video ud, hvis I stiller nogle spørgsmål, altså. Og så leder vi efter en, der kan lave en intro til os. Ja. En rigtig fed en. Så noget er vi bare noobs til. Altså, hvad fuck er det, du er gang i? Jeg vil hente klæder. Eller læger hedder det. Det lyder ret næsten. Det er fordi jeg vil dø. Så nu dør jeg så også. Du fucker tæt på det her, der var. Sådan har det været hele tiden, mens jeg hentede det. Var det fandme også på noget dybt noget, du gør? Ja, det er fordi jeg skal lede efter. Du kan også bare gøre det i bunden. Nå, har du ikke fundet det? Jo, men det er fordi der er en masse, og så skal jeg helt ned på bunden for at finde det. Det synes jeg, det her hus større lige med. Det her det er bare vores skov. Fuck. Altså, Chris, kommer der en LOL-video i aften, eller hvad? Måske. Måske kommer der en LOL-video. Det er nok mig, der skal finde, tror du også det? Fordi vi i hvert fald virkelig har fundet den bedste score. Ja. Jeg tror, jeg skal blive Ranger. Ranger. Han fik jeg lige en 39-6 score med her i PvP. Sidst var Chris, vi lige spille Ranger. Det er ikke engang løgn. Der var der gået 10 minutter, der havde jeg allerede fået 4 dobbeltkills. Og døde nogle gange, det var fandme sjovt. Det er nice game. Og hvis I gerne vil vide vores navn, Ja, dem har vi så sagt op til flere gange. har vi Ja, på hvad? på denne video. Mikkel. Hvad er det så, der står? Den kommer også ikke uploadet. Hvad? Den der shoutout. Nej, hvis du rigtig, så skulle du faktisk have haft et shoutout fra en anden kanal. Ja, og det bliver det. Jamen, hvis de ved ikke, hvad vi hedder eller noget. Der. Og vi spiller på evigt vist. Og jeg er level 30, og Christoffer er level
3. Ja, jeg skulle så lige lave mig en ny bror. Fordi at jeg Fordi Mikkel han havde skiftet, og så er hans klanleder. Så fuck Mikkel han blev sur på ham, mand. Det var fordi jeg lige brugte de 2000 RP på at flytte, så jeg stadig var i 30 og havde RP og min champions. Og så flytter min, ham der hedder Martin, min land, flytter over på Nordic and East igen. Og jeg havde lige brugt lidt over 2000 RP. Simpelthen bare en million for nok. Så nu er vi lige også vinder så. Så det var ligesom lidt noget om, men nu spiller jeg bare på EVS, og jeg kommer nok ikke tilbage. Måske. Det er der ikke store chance for. Jeg er ved at have ret meget liv. Jamen, jeg regner også med, at Christoffer han kommer til at spille på EVS, gør du også det? Måske, jeg tror, jeg kommer til at spille mere på Nordic and East. Fordi der, hvor alle mine venner de er på. Du kan bare få nogle nye venner. Ej. Okay. Pis. Så vi har fundet. Jeg har allerede fået nogle englændere som venner. Fuck. Der er meget liv, mand. Og se. Jeg har ikke fundet danskere. Chris, du har jo fucking meget. Hvad du skal bruge det til? Ja, vi skal jo vase og sådan noget. Vase, snak om. Kan man det? Ja. Fuck, det er langt siden jeg spiller Minecraft med. Det kan man da høre. OMG. Chris, jeg smadrede 2 oven for at tage dem og flytte dem med dem sted. Nu har jeg dem ikke på min item. Men jeg har 4 stacks flere. Plus 10. Er det nok? Ja. Der er altså pænt meget ler lige her, hvor jeg er, Mikkel. Prøv at se. Ja, det er fint. Så det får også mere der. Jeg tror lige, jeg efterlader spor. Hvorfor? Fordi så ved vi, at her er meget ler. Nå. Chris, skal vi ikke bare bruge det her, hvor dit ulverum til en mine? Jo. Det er cool. Ej, fuck, jeg var lige med at kaste op. Den der cool der, mand. Nice space. Ej, fuck dig, Christoffer. Hvorfor det? Fordi alle mine sticks. Den skal jeg til dig, så nu har jeg næsten ikke nogen tilbage til. Nå. Jeg kan få ikke finde huset. Så tv til mig. Jeg runder rundt som en sindssyg galing. Men det er sgu ikke engang løgn. Så tv til mig. Nej, De her spor kan være lige meget. Nu er jeg ved at fundet ind. Det kan jeg se. Jeg vil se, vi fælder lige 3 mere. Jeg kan se jer over ved dig. Jeg er over ved dig, hvor ligger huset så. Og vi selvfølgelig gør rigtig, rigtig meget for, at de kommer til at se. Det ligger der. Så vi siger bare til, hvis det er et andet, vi gerne vil have, vi skal gøre. Det er også hvad vi laver sådan nogle udfordringer. Hvorfor gør jeg ovnene? Hvad? Hvor er ovnene? Ja, det var det der, hvor jeg prøvede at smadre dem, og så få os ryddet op, så jeg kunne, og så vi kunne have en dobbeltkey i siden af det hele. Men der forsvandt de åbenbart. Så er jeg ligesom i gang med at genopbygge det. Vi har mistet i krigen. Og hvis I undrer over, hvorfor jeg ikke gider gravel, det er fordi jeg hader det. Det er sådan noget. Jeg siger, det var part 2 der. Vi ses gang.